AGF har sat deres tog op. Og kommer klipperne til den udligning. Det er stærkt stanget ind af Julesgaard. AGF'erne får det maksimale ud af et langtrukkent hjørnespark. Og et langtrukkent optræk til at få udlignet en kamp, hvor de har haft de fleste chancer. Så den her specielle opstilling. Lige at spille, der kunne man se. Det er godt spillet. Det går sejt på Torstensson. Han er hurtigere end Bengtsson. Skal vi have en afslutning inden for rammen? Det skal vi. Oh. Der ser her Jon Dagur Torstensson. Han gør, hvad Sana ikke formåede. Det er altså iskoldt. Han er selvfølgelig også islænding. Lavet af den unge mand her. Den der aflægget aflevering med det samme fra Nikolaj Poulsen. Den bliver ført videre frem med det tempo, der er i bolden. Og så det her chip. Stærkt af Bundu at komme igennem ind mod Blume. Torstensson, AGF er på klinisk vis foran i Lyngby. De savnede mål, og de savner i den grad en sejr. Efter 8,5 minut er de på vej mod det. Torstensson er på tavlen igen. Hvis jeg ikke tager helt fejl, så er det altså Blume, der tager løbet mod forreste stolpe, som gør, at Torstensson får en nem scoring. Blume der går ind og fikser. Se, hvad han kan finde på egen hånd. Andersen og Helenius! Sikke touch fra Niklas Helenius, der kvitterer for tilliden i sin første start i den hvide trøje. Bundo med et dejligt dybdeløb afviser Horsens forsvar og får altså det her indlæg på Helenius. En mod en, da han bare giftet. Tager løbet elegant som en... Bagude Bundo igen. Fortsat Bundo med venstre benet! Hey! Mustafa Bundo bomber igen i Aarhus! Første gang i denne her sæson. Han har fornet maskerne til at blafre. Skubber fire mand op i frontkæden her. Helenius med et kæmpe stykke forarbejde. Og så får vi igen den her insisterende, stærke... Supervold til Jakob Ankersen. Ankersen, hvor Blume ligger bagud. Der kommer Blume, sparker oven i bolden, og den går i kassen. Ikke desto mindre. Det er den gode aflevering nedefra op til Jakob Ankersen, der skaber den her mulighed. Den her aflevering er perfekt spillet til Ankersen. Stop, finte, ligger skråt tilbage, og så ja, han er heldig. Og Blume lægger den i dybden til Jakob Ankersen. Svæbe kommer ud, det er godt træk af Ankersen. Og så løber han den helt ind i kassen. Jakob Ankersen. 2-0 til AGF. Ud se her. Taber bolden Vilcek. Bro Blume, der har scoret det første mål, ligger perfekt op til denne her scoring. Bundo er stadig. Patrick Mortensen ligger ind i feltet. Bundo stadig her. Patrick Mortensen, og så er det ja, en kendsgerning af AGF. Tager alle tre point her på Vestegn. Eggersides, Bundo med muligheden. Bundo! Andersen følger op! AGF tager føringen efter en sløj første halvleg. Jakob Andersen. Præcis som han gjorde så mange gange for en uge siden, og det er en god afslutning, den her fin redning med Jakob Andersen, der også virkelig har meldt sig ind i. Godt løb af Bundo. Der er fart på kanterne, det ved vi også.
Det er højrekanten her. Bundo en lille sparkefinte, og så sætter han den op i krogen. Fantastisk scoring her. Og et af AGF's varemærker her i den gode sæson, som de er kommet ind i her nu. Det der, det er simpelthen fantastisk godt lavet. Overvejer lige situationen. Ser, at den der vinkel bliver for spids. Træk ind i banen. Bundo over for Flander. Ind i strafferfeltet. Og så sætter han den ind, Bundo. Og du sagde det lige. Nu har vi den her duel. Og det er ikke en fair løbeduel, det her. Det er det ulige hold. Han er alt for god til at være her i klasse, det mål der. Erbini starter det rigtigt, spiller den bold, som David Nielsen bebrejdede Ankersen, han ikke spillede før, for Bundo skal have den, og det er den der afslutning. Mustafa Bundo løber til bolden her, og det kan han. Det er ret køligt sat ind med højrebenet her. Venstrebensmål, højrebensmål, højreben på straffe. 3-0 til AGF. Kasper Højer finder igen Torstensson. Ej, der. Var det godt. Bundo! Øj! Ej! Det ender med en scoring. Ja, vi har haft en lidt besynderlig start på kampen her, men nu fik vi det første mål. Hattrick Mæren fra opgøret imod OB. Marco Lund, der fuldstændig glider i den inden. Bundo der sparker, han huller i luften. Marco Lund glider simpelthen i. Det er godt lavet af Duncan og Tingager. Vi får spillet Jakob Ankersen fri. Amini med en afslutning, og den køler ind i det øverste målhjørne. Jakob Ankersen, der holder liv i den. Det starter med Zachary Duncan og Tingager centralt, der holder fast i bolden. Ja, det starter helt ned fra Tingager, der bare roligt tager bolden ned. Og så den her pågåenhed fra Ankersen giver sig fuldt ud, men det der venstre pisko. Der får vendt spillet, får vendt rundt. Skabt mulighed til Ankersen. Gift links! AGF er tilbage og afværger en pokalfiasko med et kvarter tilbage. Julskov. Det bliver der ramt på. Scoring. Feltet og Munkskov kommer på den. Fin scoring. Det kan ikke være meningen. Amitsbøl og Mortensen følger op. AGF afgør det og går videre til fjerde runde i pokalen. Forsbolden trukket med. Bundo. To omgange, tre omgange og scoring. Ankersen vipper den i kassen. Og AGF har bare brugt 5 minutter på at brænde sig foran i det her top 6-brag. Har også taget det her løb, og det er jo det, Ankersen også er kommet ind med, efter han i en periode var uden for holdet. Han er kommet med den her løbevillighed. Løber både frem og tilbage. Bundo skråt tilbage. Blume overtager. Blume lægger den i kassen. AGF tager føringen på ny, og så fortsætter festen for alvor for de hvide fra Fredensvang. Det kan godt være, at Bundo han ikke har været på tavlen endnu i den her kamp, men han har lagt op til begge mål. Det har han. Bakket straffespark, der scorede han på det. Og den her ligger han også sikkert i kassen, som han gjorde for 13 måneder siden, da han var i Sarpsborg. I AGF kan det også lade sig gøre. Aflevering frem mod Bundo, som har søgt godt ind der på midten. Der var Bundo! Modsvar fra AGF! Og en af de helt hårde slagsen, som river Silkeborg-forsvaret fra hinanden. Her kommer bold, og det er en situation, der skal kunne håndteres. Halskær, der mister et skridt og kommer til at se rigtig. Ankersen, fin aflevering. Kasper Højer bagud, og så står det 2-1 til AGF. Patrick Mortensen. Kasper Højer, der i den grad er manden bag målet. Ja, det er han. Det hele har egentlig været godt. Her i lægget, og så er der stolpeskud. Der er mål. Der er mål. Patrick Mortensen i to omgange. Og Jeppe Okkels kigger jo ud på ham. Tæt på en offside. Ja. Hun bliver så ikke dømt. Og så Patrick Mortensen beder om den inden foran. Nedfaldet. Thor Steinsson chipper den i mål. AGF slår igen og har stadigvæk muligheder for point her i en problematisk dyst med FCK. Thor Steinsson scorede i parken, og nu har han også scoret på hjemmebane her. Han havde en offside, eller hvad er det, der sker? Ja, han bliver hævet i armen der. Af Mortensen. Af Mortensen. Patrick Mortensen, og han lægger den midt i målet, omringer AGF foran 1-0, stensikker sparket ind af Patrick Mortensen. Thor Steinsson smager på muligheden for en afslutning. Thor Steinsson! Islandsk drømmemål på Seas Park. AGF får en drømmestart, som bringer sig foran 1-0. Vinder sin duel
Hausner går også i sådan en afslutning. Blume! Endnu et kanonmål fra AGF, der har siddet på flæsket i Aarhus og scorer to fantastiske mål. Godt indlæg her, Mortensen og Hausner! Munchsgaard! AGF er foran med to igen. Munchsgaard scorer for første gang nogensinde i Superliga. Nedfald her, mulighed. Mortensen! Målfesten i Aarhus er fuldstændig ustyrlig. Patrick Mortensen scorer sit femte mål i seks Superliga-kampe. Og AGF's farligste mand i front sørger for, at der stadig er dagslys mellem AGF og Sønderjyske på måltavlen. Mortensen, der kommer Bundo, friløber, det er godt spark ind, 1-0. Finderpål, det er den nærmeste stolpe. Det var så det værste, der kunne ske selvfølgelig for Brøndby og for ham. Svært at følge med, mål, ja. Dejligt sparket ind, det nærmeste stolpe. Torstensson, han tager Mortensen hatten med det samme. Kommer der, det er sådan lidt af værd, men der ryger ind alligevel. På et tidspunkt, hvor Brøndby var bedre med. Blume her tager den til sig, vender på sin første berøring og sender ham afsted. Bro Blume, der før havde den til venstre ben dernede og mislykkedes. Og den der... Ej, i hvert fald muligheden. Kom ind omkring Bachmann. Det bliver forlænget videre ind i feltet. Afslutning, Bundu! Stolpe ind for Mustafa Bundu! Prøv at se, han er fuldstændig uddækket. Der er ingen i nærheden af ham. Austin og kaster sig ind i det. Skudmulighed til Amini. Afslutning! Der sidder der for Amini! Fantastisk sparket ind af Australien! Den helt perfekte afslutning af ham! I 3 minutters overtid kan sparke den ind fra den distance. Han når lige at tage den til sig. Og så er det bare kontrolleret. Det er Kasper Højer! Oh, hammerne godt sparket! Og hammerne godt taget! Og så bliver den lagt ind med hovedet af Patrick Mortensen. Det er to tidligere Lyngby-spillere. Der får udlig. Altså også en sublim redning af Thomas Mikkelsen dernede. Får lige hånden på. Han står langt over mod sin. Modsat. Kasper Højer trykker til den, og så er der udlignet. 1-1 i Herning. Kanonstart af AGF. Lad os se målet igen her. Det er hans første sæsonmål. Kasper Højer, eller er det selvmål? Lad os lige prøve at kigge her. Ja, jeg tror, det er Mabil, der står og sover lidt. Munchsgaard med indlægget. Hovedstødet og skriver det! Det er fremragende hattet ind af Torsteinsson! Tror det er Michael Andersson her, der mener, han skal klire den her med halen. Og det her indlæg fra Munchsgaard, men dårligt forsvarsspil. Og der kan komme mere nu. De er i gang nu. Bundo. Jeg glemmer da Bundo. Modsat masser af plads. Afslutning! 3-1 til AGF, det er fantastisk fodbold, de spiller lige nu! Sætter fuldstændig i vandre. Prøv at se det her. Starter helt nede fra eget felt af. Og sætter bare turboen til. Han kan slet ikke prøve at lave frisparket der i vandre. Og så igen, vi har lige snakket om det. Kvalitet i indlæggene. Her kommer Bundo med et stærkt indlæg. Mortensen! Og AGF starter foråret med en føring. Topscorer Patrick Mortensen er på pletten. Ja, ud med armen, kalder på den, og så bliver den bare kanoneret. Bundo skråt tilbage, glimrende bold. Ankersen, og så kommer opfølgningen og scoringen for Kasper Højer. Noget lækkert ned, helt ind i det lille målfelt. Prøv at se her, han er jo ikke engang kommet ind i feltet endnu. Og så kommer afslutningen, så kommer løbet simpelthen derind. Har scoret på sine seneste 4 straffespark. Han går til den med højre og smadrer den ind. AGF er tilbage her. Det er, prøv lige at se, det er et godt sparket, ikke? Altså, her, uanset hvad, om målmanden går den vej, og det gør han, så kan